det ikke lykkedes mig at få et parforhold til at fungere, mens jeg har haft børn. Altså. Jamen, sidst vi har været i biografen, hvad var det? Det var for at se Batman, og det var altså ikke den nyeste Batman, vel? Det var den serie, han har altså 6-8 år om at lave Batman, ham her, ikke? Og så kan man jo stille spørgsmålstegn ved, om det er børnenes skyld. Så ringer du til en fætter, han skal ikke ringe til mig, for jeg ved ikke noget som helst om det. Jeg har sagt, det der med karburator, det kan jeg ikke, altså. Der er noget, der tænder. Se med lørdag den 1. december, når DR Tema stiller spørgsmålet om børn er roden til alt ondt.